skal lave et forsøg i dag med nogle jelly beans. De kan fx smage godt, eller de kan også godt smage dårligt. Her har vi sådan set en, der kan smage af chokoladebudding eller hundemad. Her har vi en, der kan smage af fersken eller opkast. Til sidst har vi en, der skal smage af lakrids eller stinkdyrbrud. Så det skal nok blive sjovt. Og så har vi noget vand her, hvis det går helt galt, eller hvis det nu er, at jeg lige skal skynde munden. Og en balje her, hvis det nu går helt galt. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Nu har vi den første her. Det er enten hundemad eller chokolade, som jeg sagde. Og den skal vi nu prøve at spise. Og jeg kan allerede sige, at det er hundemad. Skal jeg klare det? Yes! Så skal vi til det næste. Det er enten lakrids eller stinkdyrbrud. Så nu er det den her. Men den er meget spændende, som du ser, så 3, 2, 1. Det smager dårligt. Den smagte af stinkdyrbrud. Ej, det er dårligt. Ej, det er dårligt. Jeg sidder lige her og er klar, så vi cutter lige, hvis det er det. Jeg får helt klart brække den her. Yes! Det er det bedste! Yes! Det er trøsterpræmien, eller vinderpræmien, det kan man godt sige. Det er en Bamsberg-flødebolle.